så er det endelig blevet tid til, at det populære spil V75 Winterburst igen skal afvikles i Danmark. V75-spillet er kendt som spillet, der kan give gevinster i millionklassen. Der er altid fart over feltet, når de bedste heste i landet mødes. Flemming Jensen har kørt med en sejrsprocent på over 40 i december måned, så han er værd at holde ekstra øje med denne løbsdag. Følg med på Fast Track og oplev en dag med sport, fart og spænding.